med bred forstand, det betyder helt sikkert noget. Der er lavet nogle undersøgelser, som viser, at hvad er sandsynligheden for, at du gennemfører en ungdomsuddannelse eksempelvis. Der betyder noget om dine forældre eksempelvis er på overførselsindkomst, kontanthjælp, førtidspension, så falder sandsynligheden for, at man gennemfører en ungdomsuddannelse. Tilsvarende hvis du skilsmissebørn har også en mindre sandsynlighed for at gennemføre en ungdomsuddannelse. En af forældrene er alkohol, det betyder også noget. Der er sådan nogle, kan man kalde det objektive, man faktisk godt kan måle, at det betyder noget. Hvorfor tror du, der er mindre sandsynlighed for skilsmissebørn? Det kan jeg ikke svare på. Men det er jo, når de kører de der store statistikker sammen, jamen jeg kunne måske gætte på, at noget af det, man ved, at der betyder noget for trivsel, det er faktisk stabilitet hele vejen op igennem ens liv. Og skilsmisse vel, om det så er en lykkelig eller en ulykkelig skilsmisse, var et bump på vejen, så det betyder noget for den stabilitet, tænker jeg. Så det kan måske forklare. Tror du, der er større mulighed for, at man bliver tømrer ved ens far? Ja, så ved man, hvad det vil sige at være tømrer og har banket med søm og så videre. Ja, det er der ingen tvivl om, men generelt så bliver der jo færre og færre tømrer. Ja, selvfølgelig. Men ja, selvfølgelig. Jeg tror, at man spejler sig i sine forældre. Altså min far har jo landmand, det er så ikke blevet. Men min mor hun lærer, det er en af mine brødre blevet, og det 2 andre så blev landmand. Så det betyder noget. Ja. Hvem tror du, der påvirker den unge, der skal vælge uddannelse mest? Mor. Det viser tallene i hvert fald. Folk til ungdomsuddannelsen, der er helt sikkert mor, som bestemmer. I nogle tilfælde. Og så tror jeg, når man så har taget en ungdomsuddannelse, det kan jo være teknisk skole, så er man jo i et spor, eller det kan være i gymnasiet. Så tror jeg, når man skal vælge efter gymnasiet eksempelvis, så tror jeg sådan mere, man står på egen ben, men der er man også 3 år ældre. Ja, selvfølgelig. Så, men ungdomsuddannelsen, det er helt sikkert mor. Ja, det er det. Hvad er vigtigt, når man søger for et job? Undskyld, ikke med? Hvad er vigtigt, når man søger et job? Jamen, man skal lave en god ansøgning til nogen. Det er jo sådan forskelligt. Kommer noget af på hvilket job man søger. Fordi i nogle steder er det jo med ansøgning og CV og så videre. Og der er jo helt klart, man kan lave en god ansøgning, man kan lave en dårlig ansøgning. Noget af det, og det man altid skal gøre, det er, at når man sådan er færdiguddannet, så søger man jo mange job. Man er nødt til at være specifik i forhold til hver enkelt job. Når jeg læser ansøgninger igennem, så er der nogen, skal vi sige, de mest dogne, de siger til dem, de sender mig, står til bare en mail, hvor der står sådan et CV-nummer på Jobnet, hvor alle folks ledige CV'er ligger, så siger der kan du selv gå ind og se, hvad jeg er for en. Så tænker jeg, nå, gider du ikke lægge mere i, så gider jeg ikke ansætte dig. Så de kommer ikke i betragtning. Men dem, der har forholdt sig til stillingen og kan svare på, hvad de i givet fald kan tilbyde, så hvad er det, de vil gå ind og så tilbyde mig som arbejdsgiver, dem synes jeg, der kunne være spændende at snakke med. Ja. Det er jo sådan, det første nåløje, det er jo at lave en god ansøgning, så kommer det en samtale. Og det andet nåløje, det er jo så samtale. Ja. Og der kan jo så være det er jo lidt ligesom en eksamenssituation, at nogen er sikkert gode til og kan sælge sig selv, andre det vil være meget nervøs. Ja. Og det kan man også være god eller dårlig til, sådan er det faktisk. Ja. Men det første nåløje, det er sådan set at lave en god ansøgning. Yes. Jamen det var faktisk det. Var det? Jamen jeg håber, I fik, hvad I skulle bruge. Det gjorde vi.